Hej, jeg hedder Frank, og jeg er fra reservedelen.dk og det mobile skov, have- og parkværksted. Jeg har fået en Egholm 2100 ind på værkstedet. Var ude at hente den her i fredags, og vi skulle gerne ud og salte igen, så jeg arbejder lidt her i weekenden. Det der er med den her, det er, at den kan ikke starte. Og jeg har målt lidt på den ude ved kunden. Og det jeg har gjort, det er, at jeg startede med at kravle ned under motoren, nede bagved. Og konstaterede den lille ledning, der sidder, skal jeg se en gang, om jeg kan få noget lys derop, for det der er ikke særlig nemt. Den lille ledning, der sidder helt deroppe, der sidder et stikben på. I kan se den der, den blå der. Nu har jeg monteret en ny elstarter på den her. Men det var det, der var problemet. Jeg startede med at måle med en prøvelampe på den der ledning deroppe. Jeg pillede den simpelthen ned, hævde den ud. Og så en prøvelampe på den. Og så drejede jeg nøglen. Og det viste sig, at den fik plus, når jeg drejede nøglen. Når bremsen var trukket ned, og PTO-udtaget var sat i neutral, og man sad på sædet og alt det pjat der. Så kom der strøm ud af den ledning der. Så det vil sige, at starteren fik det startstrøm, den skulle have til at slå og lade. Og så målte jeg så, om der var spænding på den store pluspol hernede. Der. Og det var der også. Nu kan man bedre se det. Det er den blå deroppe i toppen der. Strømmen kommer ud af, når du drejer nøglen. Der skal den simpelthen give plus til dem, der ikke ved det. Og der skal altid være batterispænding på den der store der. Direkte fra batteriet af. Det er der, hvor den får al strømmen rundt til forbrugerne. Der var spænding begge steder, som der skulle. Og der var stel på motoren. Så jeg tog den med hjem og sagde, at den skal have en ny starter. Og det er så det, jeg vil vise jer lidt om, hvordan man gør det. Fordi det kan godt være lidt et djævelskab første gang, man skal prøve det. Nu har jeg også prøvet det de første 20 gange. Så det er ikke så galt, når man har prøvet det. Der sidder nu, når vi er hernede, så sidder der en skrue. Selvfølgelig skal jeg lige have lommelygten med omad. Der sidder en skrue i bunden på starteren dernede. Den sidder der. Og der sidder møtrikken på den her side, og bolden sidder så inde i det lille hul der, og den kan så ikke falde ud. Så man skal have en 12'er-nøgle op bag ved at holde der, og det kan man også sagtens. Og så lige løsne den der med en 12'er-nøgle. Så ryger den af. Så sidder der en i toppen. Det kan vi se heroppe fra. Den sidder hernede. Og den er lidt sjovere. Der sidder en møtrik på bagsiden. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den en gang, så man kan vise, hvordan den sidder. Den sidder dernede. I kan se møtrikken der. Bag kabelholderen der. Det er pluspolen, der kommer der, så den skal på plads igen, så den ikke knæver hul, fordi det er direkte plusbatteri. Og bolden sidder så ind fra den anden side. Det kan godt være lidt djævelskab, men en 12'er top ind med nogle knokkeled på fra den ene side af. Jeg skal se en gang, om jeg kan vende den rigtigt her. Det er ikke nemt. Når vi ligger herude i frostvejret. Skal I se en gang her. Det er møtrikken. En lang 12'er nøgle ned der. Jeg har lavet en, der er lang. Og så dernede foran, der sidder bolden. Men det kræver, at udstødningen bliver afmonteret. Og generatoren. Så er det ikke noget problem. Den smutter lige op igennem hullet her og ned igen. Det I så kan se her, det er, at jeg har klippet alle stripsene til ledningsnettet her omkring, og vi har pillet åndrøret af på den Kubota her. Den kører med åndrør her. Det er en af de første modeller, der kom med 3 bolde i toppen. De kom senere med 4 boldes montering, hvor du også har dem herude i siderne. Og der har du ikke det åndrør her. Men på samme måde i hvert fald. Det er lavet lidt om. Men jeg har fjernet det hele, så jeg kan få den op igennem hullet her. Og det var slet ikke noget problem. Så af med polerne nede i bunden, og så de 2 bolde foran. Så den sad lidt rustet fast, så den fik lige slag med en forlænger på der, og så en hammer. Men så gik den også løs. Jeg har den gamle her. Det der er sket med det, det er, at den er brændt af. Og jeg har sådan set også fundet fejlen, hvorfor den brændte af. Det var tændingslåsen. Så den skal vi også have en ny på.
Den er simpelthen kørt med spænding konstant på den der lille. I kan se, det er der, den sidder og styrer strømmen, og så slår den relæet med den der, og så starter den. Men den er simpelthen brændt af indvendigt. Den er helt tosset. Og det der er med det, det er, at tændingslåsen, den har siddet fast. Jeg skal lige vise jer en gang, hvad problemet er heroppe foran. Problemet på den her, det var, og han lagde godt mærke til det, men han tænkte ikke videre over det, at den havde ikke gået tilbage. Og det er simpelthen fordi, når han starter der, og det er koldt, så er der åbenbart nogen, der har, enten er den irret, eller også er der nogen, der har smurt med noget sejt smøreolie nede i det her. Fordi den måske er gået lidt stramt eller rusten, og den er gammel. Den er jo meget gammel, den her. Så den har siddet fast, og så blev den simpelthen siddende derovre. Og det er altså ikke så godt. Så går den lidt træt. Og hvis den bliver siddende derovre, og du starter motoren, så hører du næsten ikke, at den kører med rundt dernede, og så brænder den af. Så hvis I har en tændingslås, der er langsom om at slippe, få den skiftet. Den skal simpelthen glide. Den skal simpelthen glide. Skal I se her en gang. Jeg har en tændingslås her. En ny. Og den skal være meget hurtig til at gå tilbage. Den skal ikke gå træt, ligesom den der, den gør. Så vi sætter en ny i, når vi er færdige med at skifte starter. Så er jeg sikker på, at det spinner igen, og så sker det ikke igen. Så, men det var lige for at vise, hvordan man piller starteren af og op og ned. Men altså, af med lydpotten. Og det er en lille 12'er top på. Det er 12 mm hoveder på møtrikkerne. Og så har vi så lydpottens beslag hernede i bunden, nede på motorophænget. Og så kan den sagtens krænges ud ved at dreje den over i hakket her. Og så kan man få den op. Og så generatoren, den skal af. Og der sidder så en bold ned under generatoren, hvor du så har en eller to møtrikker. Der sidder nok to på, hvis den aldrig har været skiltet før. Så sidder der to møtrikker hernede i bunden på bagsiden, og man kan ikke se dem. Så der sidder to, og det er en 14 top, der skal på der. Og så holder vi her ude på bolden med en almindelig fastnøgle, så er det ikke så slemt at få af. Der er lidt lednings til de skarpe. Der er lidt lednings hokus pokus hernede. Og det kan jeg godt forklare lidt om, hvorfor der er så mange ledninger her. Det er ikke helt normalt. Denne her er den ældre model, og vi havde lidt udfordringer med, at tændingslåsen gav strøm nok til at slå relæet hernede. Og der har vi haft nogle ledningsnet, som har svigtet, simpelthen fordi at lederne, se hvor tynde de er, skulle trække det relæ der hele vejen op fra tændingslåsen og så ned. Så her har jeg monteret for, ja, det er jo nok 15 år siden, jeg var på den her første gang. Da den kørte rundt nede i Bandholm, nede på Lolland, da den næsten var ny, der monterede jeg simpelthen et relæ hernede. Så den trækker strøm direkte op fra generatoren plus herop, hvor der altid er batterispænding. Og når man så slår relæet her med tændingslåsen, så får den direkte strøm fra batteri plus og direkte ned til startrelæet. Og så knalder den altså bare relæet direkte ind. Så det er ikke fordi den har manglet strøm, den her overhovedet ikke. Det kører fantastisk. Og hvis I har en, der er sådan lidt træ en gang imellem, og så ikke rigtig kan dreje rundt og ikke rigtig vil slå til, sæt det her relæ på herned, så den får direkte plus til den der styring, så virker det. Men det skal jeg lige have sat på plads nu, når jeg sætter det hele sammen. Men det var lidt om elstart udskiftning på en Kubota 722D på en Egholm. Tak fordi I kiggede med.